Hvordan føles det at have sådan en ung sif gående derhjemme? Dejligt. Dejligt. Jeg har altid godt kunne lide unge piger, og det vil jeg blive ved med. Du kan se det på mig. Du kan se det på mig. Du kan se det på mig. Det må være derfor, jeg fik dit nummer. Jeg starter som en knald i en morgenbrænder. Og I kan rende, hvor jeg er ikke færdig som gårdsanger. Langer det samme over disken, som du går og mangler. Årligt slampert mellem folk med dårlige chancer. For Albertslund, så du kan kalde mig et A-hul. Jeg laver det lort, de andre er faldet af på. Og den står ikke længere 3-0. Du kan proppe et nyt suspekt album til det tal og tjek min saldo. Det er rigtigt, der er intet til over. Små proletariater spor, vi vasker hvidt, når du sover. Sælger vores shit ud til de lokale middelborgere. Så de kan give deres piger noget at pille i fisen over. Dagligt, årligt, alvorligt. Har så mange på gaden, at vi kunne starte en borgerkrig. Ucensureret unge og berig. Jeg er ikke en se og hør bitch. Jeg er en helt anden liga. Og du kan se det på mig. Det må være derfor jeg fik dit nummer. Jeg morgendagen svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør at du kan slappe af. Og du kan se det på mig. Det må være derfor jeg fik dit nummer. Jeg morgendagen svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør at du kan slappe af. Begærter mig som hverdagskriger. Sporadisk fantast, uterrenlig drog fantasier. Trukket i kappen i en panisk vidt i statuer. Eksempler på vi flakken, når vi straffer landets magepiger. Udefinerbar territorie. Ubetrådte sletter, mætter trangen til storhed. Det bliver mor igen, gjort som det blev svoret. Sken, ilden, nålen, arm og brød for barnekoret. Okult, vulgært, absurd, nyden, nådigheden ender fucking sidst i den slutspurt. Jækker på mig vej hjemme vejen til en strig. Mere blasfemisk uformhjertig pikhoved, helt op i femte gear. Og du kan se det på mig. Det må være derfor jeg fik dit nummer. Jeg morgendagen svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør at du kan slappe af. Og du kan se det på mig. Det må være derfor jeg fik dit nummer. Jeg morgendagen svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør at du kan slappe af. Jeg giver dig noget at pille i fisen over. Læg dig ned og hør suspekt, når familien sover. De siger så jeg giver dig noget beskidt at pille fisen over. Læg dig ned og hør suspekt, når familien sover. De siger giv mig. Og du kan se det på mig. Det må være derfor jeg fik dit nummer. Jeg morgendagen svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør at du kan slappe af. Og du kan se det på mig. Det må være derfor jeg fik dit nummer. Jeg morgendagen svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør at du kan slappe af.